Tyssegruppe kom på retur. Adam, se, den er vokset. Du er i kirken, Khalid. Hallo, jeg løber ikke nogen sted på grund af den bøseflare. Du er fuldstændig idiot, man. Prøv at se, hvor mange de er. Du er i den kirke nu. Larm der. Ved I hvad? Det burde ærligt talt ikke være nødvendigt for mig at stå her og bede om lidt ro. Jeg har 6, måske op til 7 dage tilbage at leve i, så jeg synes ærligt talt, jeg er berettiget til at få lov til at sove lidt igennem. Jeg orker simpelthen ikke flere af jeres ubehagelige typer. I skal gå nu. Ja, bare bland dig udenom, ikke? Vi skal bare have fat i ham perkeren, og så skal vi nok ordne ham. Jamen, vil du, du må gøre lige, hvad du vil. Du skal bare ikke gøre det her. Så må du tage ham over i en skov og ordne det, du skal. Der skal være ro nu. Hent ham nu, ikke? Det der, det er simpelthen så frækt. Det ved du godt, ikke? Så må vi gøre det på en helt anden måde. Godt, kom. Alt, hvad der larmer, afleveres her. Kom. Er der nogen, der har noget her? Ja, ja. Hvad har du? Den der. Det kan også være fint. Kom. Og den der, fint. Okay. Hvad fanden laver han, mand? Idiot! Det var da ikke min skyld. Kom nu, Esben, mand. Lad os skride, mand.